politiet nu. Sig at vi stjæler, og mine venner de hælder, og det hele er godt. Kald på politiet nu. Sig jeg er farlig, jeg brænder en Harley, for jeg giver ikke en for. 112, kald på 50, 112, kald på 50, 112, kald på 50, 112, kald. God aften, og velkommen til Kontant. Mit navn er Biver Ingolf Hansen. I aften vil vi se på, hvordan den nye Skoda Octavia-reklame bryder forskellige markedsføringslove her i Danmark. Jeg ved ikke, om man har set den, men Skoda laver en masse ting med deres nye Skoda Octavia. Forskellige ting, som bilen ikke kan leve op til. Samtidig med det bryder de en masse markedsføringslove. Men først for enten at genopfriske jeres hukommelse, eller for bare at vise den for første gang. Her er den nye Skoda Octavia-reklame. Vi lancerer nu den nye Skoda Octavia. Den nye Octavia kan køre 50 km på literen, hvilket er 15 km på literen mere end den nærmeste konkurrent i dens klasse. Samtidig har den nye Skoda Octavia klassens bedste motor, en motor, der kan holde i mange år og som vil klare meget. Det kendte engelske bilprogram Top Gear har selv været med til at teste den nye Skoda Octavia, og med deres egne ord siger verdenseksperterne, at den nye Skoda er en billig udgave af Lamborghini eller Ferrari og i familievenlig klasse. So much fun! Look at it! Just fantastic! Oh wow, look at this now, look at this bit. I've done 3 minutes and I already adore this car. That is unbelievably good. Og ikke nok med, at den kan køre meget længere på literen i forhold til alle dens konkurrenter, har den en meget bedre motor end konkurrenterne, og den kører som en drøm. Så er den nye Skoda Octavia også meget billigere end dens konkurrenter i samme klasse, så billig, at det burde være ulovligt. Så derfor skal du skynde dig ud og købe en ny Skoda Octavia. Lige meget om du bliver nødt til at tage et lån i banken, et lån i dit hus eller gå til lånehaj, så skal du skynde dig ud og få råd til at købe den nye Skoda Octavia. Kreativ teknologi. Som I kan se og høre, så lover Skoda en masse forskellige ting med deres nye Octavia. Men samtidig med at de lover en masse ting med den nye Octavia, så bryder de flere markedsføringslove her i Danmark. Så vi her på redaktionen har valgt at splitte den op i små dele og vise dem til jer og vise, hvordan det er, de bryder markedsføringsloven. Til at starte med, så viser Skoda den nye Octavia i fede sommerdestinationer, hvilket jeg ikke har noget galt med. Dog efter det, så siger Skoda, at deres nye Octavia kan køre 50 km på literen, hvilket godt nok er langt på literen. Her kan I se klip. Vi lancerer nu den nye Skoda Octavia. Den nye Octavia kan køre 50 km på literen, hvilket er 15 km på literen mere end den nærmeste konkurrent i dens klasse. Derfor tænkte vi her på redaktionen, at vi ville teste den selv. Så vi gik ud i en helt ny Skoda Octavia, hældte præcis 1 liter benzin på den. Og I kan selv se her, hvor langt den kører på 1 liter benzin. Som I selv kan se, så kan en Skoda Octavia i hvert fald ikke køre 50 km på literen. Så Skoda lever direkte i deres markedsføring, hvilket ikke er på nogen som helst måde god markedsføringsskik, hvilket der allerede er et bud på markedsføringsloven i Danmark. Fordi paragraf 1 i markedsføringsloven hedder, at erhvervsdrivende skal føre god markedsføringsskik i sin markedsføring, så som sagt allerede der er der et brud på markedsføring. Det er ikke stærkt. Når vi videre med reklamen. Efter det med, hvor en Skoda kan køre på literen, fortæller Skoda omkring, at den har klassens bedste motor, og den kan holde i lang tid. Samtidig har den nye Skoda Octavia klassens bedste motor, en motor, der kan holde i mange år og som vil klare meget. Og igen må vi kalde løgn. Vi var nede i Frederiksberg eget Mekanikershop AS og se på motoren og se, hvad de siger omkring. Her kan I høre mekaniker Michael Schumacher selv og hans holdning til den nye Skoda Octavias motor.
Ja, den ser jo fin ud udefra, sådan en Octavia, men hvis man kender lidt til isenkrammet, så ved man godt, at det spilder penge. For der går ikke mere end et halvt til et helt år måske, så er hele lortet udskiftet ind i den motor. Så man skal da være godt idiot, hvis man går ud og investerer sådan en her nu, det kan jeg da godt fortælle dig. Farvel. Tak for det. Så igen kan I se, at den her reklame lyver omkring, hvad en bil kan, og hvor dårlig den faktisk er. Igen er der et brud på paragraf 1 i markedsføringsloven omkring god markedsføringsskik. Men det er ikke det hele, fordi hvis vi fortsætter videre reklamen for Skoda, derefter viser de et klip fra det kendte bilprogram Top Gear fra BBC. Og ikke noget med, at det virker utrolig dumt, den måde, der de er sat det op på. Så kan man tydeligt se, at det er fra episoder af afsnit af Top Gear, hvor de endda ikke engang sidder i en Skoda Octavia, men hvor de sidder i andre, pænere, federe biler. Her kan I selv se klip. Det kendte engelske bilprogram Top Gear har selv været med til at teste den nye Skoda Octavia, og med deres egne ord siger verdenseksperterne, at den nye Skoda er en billig udgave af Lamborghini eller Ferrari og i familievenlig klasse. So much fun! Look at it! Just fantastic! Oh wow, look at this now, look at this bit. I've done 3 minutes and I already adore this car. That is unbelievably good. De bliver bare ved med at føre dårlig markedsføringsskik. Den her reklame kan simpelthen godt lide at bryde paragraf 1 i markedsføringsloven. Efter at Skoda har vist klippet med Top Gear, så snakker Skoda omkring, at deres nye Octavia er meget billigere end konkurrenterne i samme klasse. Dog uden hverken at nævne egen pris eller konkurrenternes pris. Og ikke nok med, at den kan køre meget længere på literen i forhold til alle dens konkurrenter, har den en meget bedre motor end konkurrenterne, og den kører som en drøm. Så er den nye Skoda Octavia også meget billigere end dens konkurrenter i samme klasse, så billig, at det burde være ulovligt. Det, de gør i klippet her, går imod paragraf 13 i den danske markedsføringslov, som handler omkring prisoplysninger. Altså en pris skal oplyses, fordi i paragraf 13 markedsføringsloven siger, ved erhvervsmæssigt udbud af varer til forbrugerne, dog ikke ved salg af varer ved auktionssalg, skal der være mærkning, skiltning eller på anden måde tydeligt oplyses om den samlede pris for varen eksklusivt gebyr, omkostning, moms eller andre afgifter, hvilket Skoda ikke gør, så igen bryder Skoda markedsføringsloven. Derefter opsummerer Skoda for deres nye Octavia og siger, at du skal skynde dig ud og købe den nye Octavia. Lige meget om du bliver nødt til at tage et lån i banken, i dit hus eller gå ud til en lånehaj. Så derfor skal du skynde dig ud og købe en ny Skoda Octavia. Lige meget om du bliver nødt til at tage et lån i banken, et lån i dit hus eller gå til en lånehaj, så skal du skynde dig ud og få råd til at købe den nye Skoda Octavia. Som I så i klippet, så bryder de sjovt nok markedsføringsloven igen. Men hvorfor skulle det Skoda da også stoppe på den gode stime, de er i gang med? De bryder nemlig paragraf 1, stykke 2 i markedsføringsloven, siger, det der angår forbrugerens økonomiske interesser, må ikke være egnet til mærkbart at forvride deres økonomiske adfærd, hvilket Skoda 100% prøver at gøre med den her reklame. Så igen har Skoda brudt markedsføringsloven. Og til at runde det hele af med, så har Skoda ikke kun været dumme nok til at offentliggøre denne reklame uden at gennemgå og rette den nok først. De har endda puttet det forkerte slogan i slutningen af deres reklame. Kreativ teknologi. Det er ikke Skodas slogan. Nej, det er Citroëns slogan. En bilkonkurrent for Skoda. Skodas eget slogan hedder Simply Clever. Og det med, at Skoda bruger et andet mærkes slogan, går også imod markedsføringsloven. Fordi i markedsføringsloven paragraf 18 står der, erhvervsdrivende må ikke benytte forretningskendetegn eller lignende, der ikke tilkommer dem, eller benytte egne kendetegn på en måde, der er egnet til at fremkalde forveksling med andres. Og de bruger kendetegn fra et helt andet bilmærke end i konkurrentens kendetegn, så igen bryder Skoda markedsføringsloven. Så her til sidst for at opsummere, har Skoda brudt tre markedsføringslov, paragraf 1, 13 og 18, samt løjet omkring, hvad bilen kan. Men hvis nu en af dem, der allerede har været ude at købe en Skoda Octavia, så skulle du ikke være ked af det, fordi du er ikke alene. Faktisk har Jens Arne her
også var ude og købe en Skoda. Og vi får med. Nej, en Skoda Octavia. Hvor er det baby? Hvad siger du, Hark? Så er det slut på DSB? Den er fin. Og i næste uge vil vi hjælpe Jens Arne med at få sine penge tilbage for hans købte Skoda Octavia, samt sagsøge Skoda for ekstra penge. Så hvis du er en af de personer, der har købt en Skoda Octavia, så følg med i næste uge. Eller hvis du bare ikke har noget at lave. Det var alt, hvad vi havde i dag. Vi vil slutte af med at vise Skoda Octavia-reklamen igen, inden at Skoda bliver klog nok til at rive reklamen ned. Tak for i aften, og fortsat god aften. Vi lancerer nu den nye Skoda Octavia. Den nye Octavia kan køre 50 km på literen, hvilket er 15 km på literen mere end den nærmeste konkurrent i dens klasse. Samtidig har den nye Skoda Octavia klassens bedste motor, en motor, der kan holde i mange år og som vil klare meget. Det kendte engelske bilprogram Top Gear har selv været med til at teste den nye Skoda Octavia, og med deres egne ord siger verdenseksperterne, at den nye Skoda er en billig udgave af Lamborghini eller Ferrari og i familievenlig klasse. So much fun! Look at it! Just fantastic! Oh wow, look at this now, look at this bit. I've done 3 minutes and I already adore this car. That is unbelievably good. Og ikke nok med, at den kan køre meget længere på literen i forhold til alle dens konkurrenter, har den en meget bedre motor end konkurrenterne, og den kører som en drøm. Så er den nye Skoda Octavia også meget billigere end dens konkurrenter i samme klasse, så billig, at det burde være ulovligt. Så derfor skal du skynde dig ud og købe en ny Skoda Octavia. Lige meget om du bliver nødt til at tage et lån i banken, et lån i dit hus eller gå til en lånehaj, så skal du skynde dig ud og få råd til at købe den nye Skoda Octavia. Kreativ teknologi. Politiet nu siger, at vi stjæler, og mine venner de hælder, og det hele er godt. Kald på politiet nu, siger jeg er farlig, jeg brænder en Harley, for jeg giver ikke en for. Dette program er sponsoreret af Adam, Gold, Fitness, everything you need in a fitness block.